Hej, og velkommen til den her korte introduktionsvideo til Smartmål. Jeg har lige kort lavet en lille video, og tak fordi er kommet hen og kigget lidt med. Jeg har lavet den her lille korte introduktion til Smart, hvordan du sætter det op, og hvordan at det på den bedste måde ligesom kan se ud, og hvordan det fungerer. Øhm, hvis vi kigger her, sådan der. Hvis vi kigger på her, hvad kort fortalt et smartmål er. Et smartmål, det står for specifikt, det står for målbart, det står for attraktivt, det står for realistisk, og så selvfølgelig en tidshorisont. Lidt mere uddybet, og det kan I også læse i teksten hernede. S specifikt, hvad vil du gerne opnå? Det er vigtigt her, at du gør det meget konkret med, hvad du gerne vil opnå med lige præcis dit smartmål. M, hvordan ved du, om du har nået dit mål? Igen her, vigtigt at få konkretiseret det så meget som muligt. I forhold til det attraktive, hvad gør det her mål vigtigt for dig? Og det er vigtigt, at du får pointeret, hvad det er, der gør det her vigtigt for dig. Det er vigtigt også at pointere, hvad det giver dig, og så er det vigtigt at årsagen til, hvad det er, det gør dig bedre for dig. Realistisk, hvad kan det være en forhindring? Hvad kan gøre det svært? Hvem eller hvad kan hjælpe mig? Og her der kan det måske være en gammel situation, eller en anden lignende situation, hvor du har stået i før, som du kan trække lidt erfaring på. Og så selvfølgelig tidshorisonten. Hvornår starter du? Og hvor lang tid vil du fokusere på at nå dit mål? Jeg har lavet et realistisk smartmål hernede. Inden jeg lige går videre til det, så kan jeg havde på et tidspunkt en klient, som rigtig gerne ville tabe sig. Og hun ville rigtig gerne tabe sig 25 kilo. Og det var egentlig også rigtig fint. Problematikken var bare, at hun ville gøre det på så relativt, altså fuldstændig urealistisk kort tid. Og det er vigtigt at pointere med smartmål, at for at man får det op det ønskede resultat, så er det vigtigt, at man er relativt realistisk i forhold til, hvad man kan sætte op af mål. Altså så hvis du vil løbe et maraton, så er det klart, jamen, så handler det også om, at du ligesom sætter den rette tid af til at træne, og du sætter det ind i, hvad det lige præcis handler om at kunne løbe et maraton. Det er ikke bare sådan, jeg vil, det planen er, at der er et eller andet halvmaraton, maraton, whatever, om 3 måneder, det vil jeg gerne løbe. Fordi i 3 måneder, der ved jeg, at det slet ikke er lang nok tid. Så det er ret vigtigt, at man er realistisk. Derfor har jeg lige prøvet at sådan et sådan hurtigt realistisk mål op her. Hvis vi tager udgangspunkt i, hvad jeg gerne vil opnå, så vil jeg gerne blive bedre til at være mere positiv i mit liv. Hvis vi kigger på målbart, jamen, jeg ved, når jeg er noget mål, når jeg har følelsen af, at jeg tænker mere positivt, og ikke bruger så meget tid på at irritere mig, eller lade mig påvirke af de ting, som gør, at det bliver negativt osv. I forhold til det attraktive, så vil jeg rigtig gerne være mere positiv, da jeg føler, at jeg ender i en negativ spiral. Det kan være en konflikt på arbejde eller hjemme, som et titel er at fylde flere dage, måske endda uger, og så går det ud over alle de relationer, man har i sin tilværelse. Og det er både på arbejde og derhjemme og så videre. Man snærer måske sine børn, hvis man har dem, stadig hjemmeboende og så videre. Når man så kigger på realisme i det, jamen en af de ting, der gør, at der kan forhindre mig i, at jeg kan nå mit mål, det kan fx være, at jeg har tendens til overtænkning. Jamen, så skal man være opmærksom på det i den periode, hvor man gerne vil fokusere på sit mål. De her ligegyldige situationer, som måske endda skaber nogle spøgelser, og man begynder at se lidt spøgelser i, så har man måske en dårlig oplevelse, og så begynder man at få de her små spøgelser, der sådan ligesom går, men så kan det også være det, de siger, og så kan det også være så videre. Det her, hvor jeg så siger, at jeg har for eksempel stået i en anden situation, hvor jeg er blevet bedre til et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er for dig. Jeg kender ikke din historie og din situation. Men jeg ved i hvert fald, at du formentlig, har en eller anden situation, eller noget, du kan trække på. Måske kan du en mand, eller en kone, eller hvad det var, der må kunne gøre dig opmærksom på, eller sige, hvordan er det lige i forhold til dit smartmål. Og det er egentlig vigtigt også, at man ligesom holder sig selv op, og man måske siger i hvert fald til sin nærmeste, jeg kunne godt tænke mig at have en mere positiv tilgang til min hverdag. Og så kan man så sige, jamen, i forhold til tidshorisonten, det er ikke så vigtigt i den her situation, når man starter i morgen, eller som jeg har skrevet her på mandag, når man står op og så videre, whatever. Men det vigtige er egentlig bare, at man får holdt sig selv op på det. Så for eksempel, som jeg har skrevet her, men jeg tænker lige nu, der starter med at gøre det i 14 dage, måske en måned, og så vil jeg se, hvor god og hvordan jeg udvikler mig i det. Så vil jeg for eksempel hver søndag aften eller hver dag, der vil jeg lige sådan tænke dagen igennem. Har der været nogle situationer i dag, hvor jeg måske har ladet noget fylde for meget?
Og så kan man allerede der, bevidstgørelsen i det, er egentlig, hvad kan man sige, også en rigtig, rigtig god proces til at få tingene til at hvad kan man sige, hænge mere sammen. Øhm, og så kan man så sige, jamen, man kan jo så måle som jeg skrev ned i sådan en lille bonustip, jamen, hvis du lige nu for eksempel føler, at på en skala fra 0 til 10, hvor 0 det er overhovedet ingen irritation eller negativitet, og 10 det er helt vildt meget, hvor meget det fylder. Men hvis du så for eksempel lige nu i din hverdag ligger, hvis der er en eller anden en forhindring eller noget negativt, jamen så ligger det måske mellem 7 og mellem 10, når det er, at du står i de her situationer og ryger ind i den her negative spiral. Jamen, så kan man sådan lige med fordel sætte sig ned i og tænke, jamen, okay, jamen målet, lad os sige, den er måske 2 til 4, og det er ikke fordi, det ikke må være 0. Det er bare fordi, vi er selvfølgelig mennesker, der har følelser, og vi har alle sammen nogle forudindtagelser i forhold til, når vi møder andre mennesker, og i mødet i det hele taget med andre mennesker. Så eksempel på, for eksempel, jamen, bliver ens hund eller ens kat kørt ned, hvad det nu måtte være, jamen det er klart, det vil påvirke os i en eller anden forstand. Hvis der er et eller andet alvorligt ting, jamen det vil påvirke os, så der er det svært ikke at falde tilbage i den gamle ramme, men der er det svært at være hvad man siger, fuldstændig i positivitet, hvis det for eksempel er det, der er ens mål. Nu er det bare et eksempel, og det behøver heller ikke være ens hund eller ens kat er kørt ned, det kan bare et eller andet, det er bare for man lige har forståelsen af det. Så skal jeg med mig lige, vinder ens kat, den pisser på en styl eller noget, og man så ikke overhovedet ked af det, det er hvad det er. Det, ja. Øhm, jeg håber, det var fint for dig, og du lige fik et lille indblik. Du kan se videoen flere gange. Jeg har lavet en kort beskrivelse i det oplagte dokument, du kan downloade. Du kan gøre det, du kan screenshot det, du kan printe det, du kan gøre, hvad du vil. Og så egentlig bare få gjort det. Få gjort det. Det er mit allerbedste råd, det er, få gjort det. Jeg kører tit de her, også i forhold til, både til min klinik, men særligt med mine klienter, men ligesom vi lige får afgrænset, hvad vil vi gerne, hvad vil du gerne opnå, og hvor skal vi hen i dag, og så videre, og så videre. Og det er en ret fed måde at få den her oplevelse af en fedt. Nu har jeg sat et mål, jeg har sat en ramme. For eksempel, hvis det kunne være, jeg vil gerne være bedre til at ordne vasketøjet. Så er det bare det, i samme forudsætninger og så videre, som man sætter ind i det. Jeg håber, det giver mening. Jeg håber, at du nyder turen, og jeg håber, at du nyder smartmålet. Det er en mega fed coaching-metode, som bare er rigtig anerkendt på mange måder, fordi den kan bare rigtig mange ting. Det var alt for mig for nu. Skulle der være interesse i et eller andet, en behandling eller lignende, eller hvad det måtte være, så er du velkommen til at ringe til mig og kontakte mig, så vi kan booke en session og snakke med dig, eller en uforpligtende samtale, om hvordan vi kan hjælpe dig, så du kan nå i mål med de ting, du går og tumler med, eller med de udfordringer, du har. Rigtig god dag. Hej.